Jeg så det her billede på Facebook forleden dag, og så står der, intet kan komme imellem min far og hans hårde arbejde. Og så er der en familiefar, som sikkert er sin kone for at vide, at han skal slå græsser. Så er det jo lige meget, at der er en skypumpe, der er ved at hvile støv op og sikkert vælter både hus og hjem. Når man har fået en opgave, så påtager man sådan den. Er det ikke rigtigt? Så holder man fast i den. Sådan er det. Og der er ikke nogen hindringer, der kommer i vejen for en plane, der kan slås. Hvor mange her er fyre og mænd og gerne vil indrømme, det er faktisk meget dejligt at slå græs. Det passer til mit intelligensniveau. Man kan se, hvor man er kommet til. Jo, jo, men jeg har min glæde i det der. Det skal jeg bare afsløre. Så dejligt at se, at man har lavet noget, og at man også snart er færdig. Det er sådan en god følelse. Jeg ved ikke, hvorfor eller med hvilken baggrund, at der står her, en god mand er svær at finde. Men måske der er nogle singlepiger herinde, som kan sige amen til det. I givet fald gør I det ikke højt, eller hvad? Men der er sikkert nogen, som har haft svært ved at finde en. Og så er der også fruer her, gifte kvinder, som sidder og siger, ah, det var let. Og det var der faktisk ikke. Jeg blev slået af et øjebliks blindhed og har været døv nogle år, og jeg vil bare sige, at min mand, han er fantastisk. Er der ikke sådan nogle kvinder? Nå, okay, det er godt nok. Er der nogen her, der er glade for deres mænd? Nå, okay, det er lidt, ikke sådan total begejstring, men alligevel en lille smule. Jeg vil gerne i dag tale ud fra det her tema. Guds mål, det er at gøre dig til en god mand. Og det er selvfølgelig ikke alle her. Det er til mænd, jeg prædiker, fordi vi fejrer farsdag i dag. Og man kan sige, hvorfor tale en søndag særligt til kvinderne? Det var Gurli, der gjorde det, og en søndag særligt til mændene, som jeg kommer til nu her. Jo, fordi jeg tror, Bibelen har noget specifikt til mænd og specifikt til kvinder. Og nu havde jeg egentlig håbet på at kunne være endnu mere specifik, end jeg er i dag, men det var det her, som jeg fik på hjerte. Jeg tror, det var i mandags, da jeg satte mig ned med min bibel og sagde, så her, den dag, jeg egentlig har glædet mig til, den er her lige pludselig. Hvad skal jeg sige til mændene i kirken? Fordi jeg føler ikke selv, at jeg er sådan en eller anden prototype på en mand. Men Gud, han talte til mig ud fra et vers i Bibelen, som vi skal fokusere på nu. Og så oplevede jeg bare ugen igennem, jamen det er mit mål, det er mit ønske, det er mit fokus at gøre mænd til gode mænd. Det er det, jeg i virkeligheden er optaget af. Og så gik du og tænkte, jamen Gud er da optaget af min lykke. Gud er da optaget af at give mig succes. Gud er da optaget af at gøre mig rig. Gud er optaget af at give mig et godt CV. Gud er optaget af, at jeg skal have succes osv. Nej, i virkeligheden er Gud optaget af at gøre dig til en god mand. Jeg var med på begravelse, eller tilbegravelse her i fredags i kirken, hvor vi mindedes en 89-årig mand, som er gået hjem til Jesus, og som var far, svigerfar, morfar, farfar, oldefar. Og når jeg sad og lyttede til talen, som en af præsterne her, Carsten Jensen, holdt, som gik igennem hans liv og beskrev alle de meritter og al den betydning, han har haft for hans familie og omgivelser, også for os som kirke, alle mindeordene, så sad man og tænkte, tænk hvad ét menneske, én mand med et godt hjerte kan betyde. For en familie, for en slægt, men faktisk også for rigtig mange mennesker. Der sad vi her i en fuld kirke og mindedes et menneske, en god mand. Og det er Guds fokus. Og hvis du har din bibel med, så må du godt slå op i den nu. Og jeg har faktisk haft en tid, hvor jeg tænkte, det er vigtigt, vi har den med i bogform. Og det vil jeg egentlig godt korrigere lidt på, fordi det har slået mig, at jeg voksede op med, at det er vigtigt at have bibelen med i bogform, fordi så har man den ligesom. Men jeg har egentlig lyst til at sige, hvis ikke du har YouBible downloadet som en app på din mobiltelefon, så skynd dig at få det. Fordi det er faktisk skridtet videre. Fordi så har du altid Bibelen på dig. Hvor mange her bærer deres mobiltelefon, nærmest uanset hvor I går. Tænk, at sådan er det i dag, når du har downloadet YouBible som en app, og gået ind og fundet Bibelen, for eksempel på hverdagsdansk, så har du faktisk Bibelen på dig altid i bussen, eller hvis du sidder fast i en elevator, eller lander i en eller anden irriterende samtale, hvor de ikke kan se, at du faktisk sidder og læser lidt samtidig, hvad du lytter. Altså, sådan kunne I ikke finde på det. Det er bare min svaghed. Eller en lang kø i Netto, eller noget andet, så har du altid Bibelen på dig. Så det er en god gave. Vi skal slå op i Apostlenes Gerninger, kapitel 11, vers 24, og der skal vi have fat i den her sætning. For han var, og det er Barnabas, en god mand, fyldt af Helligånd og tro. For han var en god mand, fyldt af Helligånd og tro. Det er den eneste person i Apostlenes Gerninger, i hele det persongalleri af mænd og kvinder, som beskrives i den første kirke,
blandt de første kristne, som Lukas beskriver som en god mand. Det er den eneste, der får den betegnelse, vi skal huske, at det er Guds inspirerede ord. Det vil sige, det her, det kan vi godt sige, det er en god mand i Guds øjne, ligesom det var i Lukas øjne. Barnabas, han var en god mand. Det her ord for god, det betyder faktisk, hvis man går ind og studerer ordet, en mand med en solid moral og med stærke etiske principper. Det græske ord agaton er det, som bruges, og det betyder at gøre godt eller være velgørende og være stabil i at være god. Sådan var Barnabas. Han var en god mand, fuld af Helligånd og tro. Hvad betyder det her at være god? Det har jeg lyst til at tale lidt om i dag. Jeg har også lyst til at tale lidt om, hvordan det udtrykker sig og hvordan man bliver det. Det, som jeg har lyst til at starte med at sige, det er, at det er tydeligt omkring Barnabas, at det var ikke god bare sådan på sådan en aura måde, at han ligesom var sådan fluffy, han var sådan bare likable. Nej, han var helt konkret god. Der var nogle gode handlinger, der kom ud af hans liv. Der står sådan her i kapitel 4, vers 36, hvor vi møder Barnabas første gang. Jonas, eller Josef, en levit, der stammede fra Kypern. Det var ikke det værste sted at komme fra. Der ville jeg gerne på ferie. Og som apostlerne fik tilnavnet Barnabas, det betyder trøstens søn, solgte en mark, han havde, og kom med pengene og lagde dem for apostlernes fødder. Det vil sige, første gang vi stod på Barnabas, så er det fordi, den her mand, som er god, han har solgt en mark. Han havde altså noget jord. Vi ved ikke, om det var et arvestykke, vi ved ikke, om det var en pension eller en opsparing, men han har simpelthen valgt at sælge den. Og det bliver bragt som et eksempel på et person i kirken, i den første kirke, som var med til at gøre det muligt for dem at række ud og møde behov. Der står, der var ingen nødlidende i blandt dem, fordi de delte imellem sig, hvad der var, og Barnabas, han bliver fremhævet her som en, der helt konkret gjorde godt. Han var ikke bare en god mand, han gjorde godt. Martin Luther, han siger det på den her måde. Han siger, det er ikke gode gerninger, der gør dig til en god mand, men en god mand gør gode gerninger. Er du en god mand, så kan du ikke lade være med at gøre gode gerninger. Og der står ikke her, at Barnabas blev overtalt til det. Der står ikke, at han blev tvunget til det. Der står ikke, at det var en standard. Der står ikke, at det var en forventning. Barnabas gjorde det ud af et hjerte. Han var god, og derfor gjorde han godt. Det var noget konkret, der skete. Dernæst betyder god ikke perfekt. Barnabas var ikke sådan en helgen, en engel, som vi slet ikke identificerer os med som mænd, fordi han ligesom bare var et andet luftlag. Jeg er faktisk rigtig glad for det her, som der står i Galaterbrevet 2, sammen med ham hyklede også de andre jøder, så selv Barnabas blev reddet med af deres hykleri. I kan godt se, når Paulus skriver om Barnabas, som han kendte rigtig godt personligt, så siger han, så selv Barnabas. Det var egentlig Peter, der førte an, apostlen Peter, der førte an i det her hykleri, og åbenbart havde Paulus det sådan med Peter, ja, men han er jo hurtigt på aftrækkeren, sådan følelsesladet. Det kunne godt ligge til ham at gøre det, men selv Barnabas, tænk sig Barnabas, han kunne finde på det her. Det var slet ikke Barnabas at gøre det, men her så står der, at Barnabas trak sig væk fra hedningerne, hans bistældes med dem sammen med alle de andre, men så kom der nogen fra Judæa, de fornemme, og så skilte Barnabas sig lidt ud, for han, nu kostede det for meget. Og det var ikke Barnabas' højdepunkt i hans liv. Det viser bare, at han også havde svaghed. Han også havde noget i sig, han bekæmpede. Så det med at være en god mand, altså ikke at være en perfekt mand, det er ikke at have sine dårlige øjeblikke og sine negative episoder og sine synd, men det er noget med andet, og det er noget mere. Det at være god betyder heller ikke at være uden temperament, og det er jeg faktisk temmelig glad for. Der står her om Barnabas i Apostlenes Gerninger 15, at han ville også tage Johannes, som kaldes Markus, med. Paulus fandt det ikke rigtigt at tage en med, som havde forladt dem i Pamfylien og ikke havde deltaget i samme arbejde sammen med dem. Det førte til en bitter uenighed. Så deres veje skiltes. Barnabas, han tog Markus med og sejlede til Kypern, der var den igen, han ville hjem. Men Paulus valgte Silas. Og så blev de delt. Læg lige mærke til, vi taler om Barnabas som en god mand. Men her, det er altså ikke en mand med en blød vandmandsryggrad. Det er ikke sådan en lalleglad, der bare fulgte stemningen. Han var ikke tossegod. Han var ikke en zombie.
Nej, han havde principper, han havde værdier. Og det er rigtigt, at Paulus, han orkede ikke sådan en kolerisk leder at have med Markus at gøre, for han var rejst væk, han var rejst hjem bedst, som de havde turen godt i gang som team i en missionsrejse, og han sagde ligesom, Markus, ham gider jeg simpelthen ikke mere. Altså, der var ingen second chance hos Paulus, men Barnabas, han havde et andet hjerte. Han så potentiale i Markus, og han sagde, det kan godt være, at du har det sådan, men jeg mener, vi skal give Markus en anden chance. Jeg tror på Markus. Jeg ser noget i Markus. Jeg har det på den her måde, og tænk sig, at det fører til en bitter uenighed. Det er altså ikke bare en lille konflikt. Det er virkelig et kontrovers, der vil noget. Og det fører til, at de to, som var partner og makker, allertættest Barnabas og Saulus, blev skilt ad i to teams. Barnabas, han var stærk. Han var temperamentsfuld. Han havde principper, han kæmpede for. Og jeg vil faktisk også sige, at han fik ret. For Markus, han endte med at skrive Markus evangeliet. Og der står i det sidste brev, Paulus skrev, bring Markus til mig, for han er mig til god hjælp i tjenesten. Så Barnabas, han var ikke bare uden temperament. Nej, han var en god mand, men han havde også temperament. Han havde ryggrad. Han havde lidenskab. Han havde principper. Han havde moral. Han havde værdier. Han havde noget, han kæmpede for. Der var noget, han ville stå op for. Så det at være en god mand i Guds øjne, det er altså ikke bare at følge med strømmen. Det er ikke bare at være som alle de andre. Men det er at ture og stå fast på noget, koste hvad det koste vil. Er der mænd til stede, der kan give et amen? Ja, det må godt være lidt dybt amen. For han var en god mand, fyldt af Helligånd og tro. Nu kunne man tro, at når Barnabas bliver fremhævet på den her måde, så er det fordi, at han var en god mand, fordi han var vokset op begunstiget, haft en fantastisk far og mor, og altid blevet kælet for curlingforældre og alt det der. Nej, der står her, for han var en god mand, fordi der var noget, der var kommet ind i ham. Han var fyldt på med noget. Har du nogensinde hørt en sige, jeg var fyldt af vrede, og så gjorde jeg det bare. Så sagde jeg det bare. Det vi er fyldt af, det er det, der styrer os. Vreden tog over og kontrollerede mig. Og jeg var nærmest ikke mig selv. Jeg var bare fyldt af vrede. Ven, Barnabas, han blev fyldt af Helligånd og tro. Og Helligånd kom ind og styrede ham og kontrollerede ham. Det var det, der gjorde ham til en god mand. Jamen, jeg var ikke mig selv. Jeg var fuld. Jeg var fuld. Det var min mor, der sagde, jeg var simpelthen fuld. Jeg ville ikke have hørt det. Jeg fortryder det, men jeg havde drukket hjernen ud, ikke? Alkoholen havde taget over. Alkoholen kontrollerede mig. Den styrede mig. Jeg var ikke mig selv. Det var alkoholen. Og derfor siger Efeserne 5:18, drik jeg ikke fuld i vin. Det fører kun til udskejelser. Altså når alkoholen kommer ind, kommer hjertet ud, eller hjernen ud. Og Paulus siger, i stedet skal I lade jer fylde af ånden, eller som der står i den engelske oversættelse, drik dybt af ånden. For hvorfor? For når du drikker dybt af ånden og lader dig fylde af ånden, så kommer hjernen, så drikker du hjernen ind. Du drikker hjertet ind. Og fyldt af Helligånd betyder, at Barnabas var styret af ånden. Han var kontrolleret af ånden. Og en af frugterne af det, siger Paulus i Galaterbrevet 5:22, det er, åndens frugt er godhed. Så her har du hemmeligheden til, hvorfor Barnabas var en god mand. Det var fordi Helligånden havde fået lov at være i ham, fylde ham, kontrollere ham, styre ham og være hos ham dagligt, så han var nu kendetegnet af åndens frugt, godhed. Hvad så med tro? Der står, at han var fyldt af Helligånd og tro. Prøv lige at sige tro. Tro. Hvorfor tro? Hvordan spiller Helligånd og tro sammen? Jo, jeg tror jo, at det er fordi, at Helligånden aktiveres gennem tro. Hvordan får vi ny fylde af Helligånden? Ved at rette vores blik mod Jesus, siger Paulus i Galaterne 3. Det er ved tro, at ånden virker iblandt jer. Det er ved tro, I modtager Helligånden. Det er tro, I lader jer fylde. Så hver gang du kommer til kort i din egen kapacitet som mand, i dit temperament, i din evne til at rumme dit liv og navigere i dit liv og agere ret, så vil troen komme ind i dig og sige, åh, Helligånden, hjælp mig. Nu drikker jeg altså en drink af Helligånden, for jeg kan ikke selv. Jeg har ikke mere kærlighed. Jeg har ikke mere omsorg i mig. Jeg kan ikke rumme det her på jobbet. Jeg kan ikke klare det her. Kom, Helligånden, med din hjælp. Kom, Helligånden, med din visdom. Kom, Helligånden. Og det er det, troen gør ved os. Guds mål, det er at gøre dig til en god mand. Vi har set på, hvordan Barnabas blev en god mand, fordi han var fyldt af tro og Helligånd. Nu har jeg lyst til at se lidt på, hvad kendetegner så sådan en god mand?
Fordi der står et for lige i starten af teksten. Altså et fordi. Så der er en forklaring til et eller andet i den her sætning. At der er sket noget inden, som gør, at det var fordi han var en god mand, at det her det skete. Hvad var det, der skete? Der skal vi læse lidt yderligere i teksten. Og hvis du stadigvæk har slået op på Apostlenes Gerninger 11, så kan du der læse, hvad det er, der sker. Vi læser nemlig fra vers 22. Rygtet om dem kom menigheden i Jerusalem for øre, og de sendte Barnabas til Antiochia. Da han kom dertil og erfarede Guds nåde, blev han glad og formanede alle til at holde sig til Herren med beslutsom hjerte, for han var en god mand fyldt af helligånd og tro. Og en stor skare blev vundet for Herren. Barnabas tog så afsted til Tarsus for at opsøge Paulus, og da han havde fundet ham, tog han ham med til Antiochia, og så var de der et helt år i menigheden og underviste en stor skare. I den her tekst så finder jeg fem ting, som Gud virker frem igennem os, som vil lade helligånd og tro aktiveres, til at vi kan blive gode mænd. Er I klar til fem ting? Hvis du har noget at skrive på og med, så skal du vide, at dem, der tager noter til talen, de kommer først ind i himlen. De får plads på forreste række. Alle dem, der bare sidder og tror, de kan huske det hele, altså kæreste venner, det kan ikke lade sig gøre. Så en note, alle mænd, det er noget, som du gør, når du har den enkle, simple, naive tro, at det ikke bare nu er et menneske, der taler, men at vi faktisk her i kirken har den overbevisning, at det er Guds tale igennem et menneske ind i vores liv, som har betydning. Så glem nu, hvem der formidler i dag. Husk, hvor det kommer fra. Bedøm ind i dit eget liv. For det første, en god mand ser sig selv som sendt. Rygtet om dem kom menigheden i Jerusalem for øre, og de sendte Barnabas til Antiochia. En god mand ser sig selv som sendt er det første. En god mand ser sig selv som sendt. Jerusalem var moderkirken. Så kommer der forfølgelse i Jerusalem. Og så er der en masse kristne, der bliver spredt ud over store forskellige landområder. Og blandt andet kommer de ned til Antiochia, som er sådan en græsk by, center, en stor by. Og der begynder de at snakke om Jesus, og så står der, at Guds hånd virkede med sig. Rigtig mange kom til tro, og der blev en forsamling. Og når de så hører om det nede i Jerusalem, revival, revival, der sker noget her, der er en vækkelse i gang, så tænker de, hvad gør de? Så står de, jo, vi sender Barnabas derned. Indtil nu er det eneste, vi har hørt om Barnabas, at han var en, der gav. Han gav sin grund. Men vi ved også, at han havde et hjerte af guld. Og her så står der, at de sendte Barnabas. Prøv at forestille jer, hvordan det har været for Barnabas at komme på den her rejse. Og vide, hold da op, den store kirke, de 12 apostle, mange tusind medlemmer, skal jeg nu repræsentere. Hvilket ansvar en mand har, som kommer og kan make it or break it, kan give liv til det, eller kan sende det hele ud i ingenting. Det var så afgørende, hvad Barnabas gjorde, når han kom til det her sted, for han kunne puste ilden ud, eller han kunne give endnu mere liv til de gløder, som var. En god mand ser sig selv som sendt. En god mand ind i en familie. Hvad gør det ved en god mands børn? Prøv at tænk på, hvilket ansvar vi har som fædre, som har børn. Tænk, hvordan vores karakter, eller mangel på samme, kan ødelægge vores børns evne til at fange, at Gud er kærlig og ønsker at være en kærlig far. Tænk på, hvad det gør ved en søn og en datter, om deres far er ustyrlig vred, eller svingende, eller på anden vis, måske ligefrem en, der er ødelæggende i sin attitude og handling. Tænk på, hvad det gør ved barnetro. Tænk på, hvad det gør i tillid til Gud. Tænk på, hvilket ansvar vi har. Og vi må faktisk se os selv som fædre, som mænd, sendt. Sendt ind i et ægteskab. Vi skal elske vores hustruer, som Kristus elskede kirken. Det er vores kald. Vi er sendt. Vi er sendt til vores familier. Vi er sendt til vores job. Måske nogle af jer ved, I er på en arbejdsplads, hvor I er de eneste troende. Hvor afgørende det er, at Gud, han har sat dig som mand på det sted, men hvor afgørende det er,
at Gud han ikke bare sender hvem som helst, men han kan sende en god mand. Det gik godt, når Barnabas han blev sendt af Jerusalemkirken til Antiochia. Hvorfor? Fordi han var en god mand. Det er det, Lukas vil have, vi skal forstå. Det var ikke, fordi han havde en lang uddannelse bag sig. Det var ikke, fordi han havde et specielt CV, eller han havde nogle specielle forældre. Det var, fordi Helligånden havde gjort ham til en god mand. Og ven, du har en enorm mulighed for at øve påvirkning på din vej, blandt dine naboer, i din vennekreds, i din slægt, i din familie. Fordi Gud vil gøre dig til en god mand. Hvorfor? For du skal repræsentere Gud. Du skal repræsentere Jesus. Du er sendebud på hans vegne. Du skal afspejle ham. Og det er derfor, Gud går så meget mere op i at gøre noget i os, end at gøre noget igennem os. Det er det, der gør mig så tryg som teamleder af vores præsteteam. Fordi jeg ved dybest set, at vores ungdomskirke har det godt, fordi lederen Simon, han er en god mand. Når han bliver sendt ind i det arbejde, så ved jeg, en god mand, der repræsenterer noget godt, fuld af Helligånd og tro, så bliver det godt. Når David, der sidder heroppe, leder vores internationale, så ved jeg, det er en god mand. Og det kunne også være en kvinde, for den sags skyld. Men det samme med Karsten. Når han bliver sendt ind, nu har vi lige i øjeblikket haft forskellige forløb her i kirken, som har krævet en pastor, en hyrde. Og jeg ved bare, når Karsten, han er der, som er et eksempel på en af vores præster, så er det en god mand. Og menigheden her kan slappe af og være tryg i, det er en god mand. Og der, hvor der er en god mand, der sker der også noget godt. Det repræsenterer os. Kære ven, du repræsenterer Guds rige. Du er ambassadør på Kristi vegne. Nu taler jeg til alle jer mænd. Den måde, du taler, den måde, du tænker, den måde, du agerer, den atmosfære, du kommer med, du er sendt på vegne af Gud. Nummer to. Det er, en god mand genkender og fokuserer på Guds godhed. Der står sådan her om Barnabas, da han så, hvad Gud i sin nåde havde gjort. Og der står i en anden oversættelse, da han kom dertil og erfarede Guds nåde. Det Barnabas så, da han kom til den her helt sprit nye forsamling, af helt nye troen, hvor de fleste af dem var hedninger, der var også jøder, det har givetvis været en spraglet flok følere og sværmere, og de har sikkert haft deres afguder med i kirke. Det har været alverdens godt folk. Men Barnabas, hvad så han? Han så Guds nåde i aktion. Og ven, om du er en god mand eller ej, afsløres i det, der bliver dit fokus som mand. Hvad ser du? Hvad zoomer du ind på? Hvad ser du i dit hjem? Hvad ser du i din slægt? Hvad ser du på dit job? Hvad fokuserer du på? Fokuserer du på Gud? Hvad han er i gang med? Hvad han i sin nåde er i gang med at gøre i dem omkring dig? Er det det, du ser? Eller hvad ser du? Det er afgørende, at Barnabas, han så og erfarede Guds nåde. For det var det, der gjorde, at han agerede, som han gjorde, som en god mand. For han var en god mand. Det var fordi, han var en god mand, at han havde fokus på det gode, Gud gjorde. Hvordan bliver du bedre til at se Guds nåde? Ved at leve i Guds nåde. Ved at du ved, at jeg er en synder. Jeg er afhængig af Guds nåde. For når du lever i nåden, så er du også lettere ved at genkende den. Det er dem, der ved, de er frelst af noget, som tager del i festen i farehuset, når en af de fortabte kommer hjem. Mens storebroren, der går derhjemme og grunder, som ikke kan forstå nåden og lever i nåden, han er ligeglad, han ser ikke nåden. Han glæder sig ikke over det, der sker, og det Gud, han gør. Jeg har lyst til at spørge dig, kære mand, kære far. Hvad ser du? Hvad er dit fokus? Ser du Guds arbejde i dig selv? Ser du Guds arbejde i din familie? Ser du Guds nåde virke i dine børn? Hvis du kender hans nåde, kender hans godhed, så genkender du den også. Og så er det, der er det fokus. Det tredje, det er, der står, da han kom dertil og erfarede Guds nåde, så blev han glad. Det tredje, en god mand gør, det er, en god mand er en glad mand. Og nu tænker jeg ikke på sådan lalleglad, eller bare følelsesmæssigt glad. Men der står her, da han så Guds nåde, så blev han meget glad. En god mand i Guds øjne er en glad mand. Og det er en mand, som glæder sig over Guds godhed, glæder sig over Guds nåde i sit eget liv, men også i andres liv. Og jeg har lyst til at spørge dig, hvordan har du det for tiden, kære mand? Er du en glad mand? Eller er du en træt mand? Er du en stresset mand? Kører du på pumperne? Har du kontakt med kilderne? Er du meget afhængig af din egen succes? Hvordan det går?
ligesom disciplerne, der kommer og sagde til Jesus, åh, selv ånderne er os lydige, hvor Jesus siger, hør her, det skal ikke være jeres fokus i glæden, det skal være, at jeres navne er skrevet i livets bog. Det skal være frelsesglæden, det skal være, hvem Jesus er, det skal være retfærdiggørelsen, hvad han har gjort jer til i Kristus. Han er en sur gammel mand. Hjemme med mig, så er det meget tydeligt, når jeg er stresset og presset. Fordi så bliver jeg en sur gammel mand, og jeg er trods alt 45, nu må jeg godt snart kalde mig gammel. Så kommer jeg hjem, og så grønter jeg. Og så skal der ikke så meget til, før at lunden bliver kort, og der er et eller andet, som irriterer mig. Og så kan jeg godt høre, hov, nu skal jeg faktisk tilbage og have gang i troen og sige, kom Helligånd, fyld mig op igen med glæde. For åndens frugt er glæde. Og gode mænd, der lader sig fylde af ånden, vil være glade mænd. Hvordan har du det i øjeblikket? Er du en glad mand? Spreder du glæde i dit hjem? Spreder du glæde på dit job? Spreder du glæde på din vej? Har du behov for i dag at bare komme og lade dig fylde igen? Og drik dybt af ånden. Vi skåler med vores venner, dem som vi kender. Vi kan godt synes, at som kristne, vi behøver ikke alkohol for at have det sjovt. Jeg vil alligevel sige, der er måske nogle af jer, der alligevel skulle overveje det. Og det mener jeg jo selvfølgelig ikke, men jeg mener, så drik dog af Helligånden. Fordi hvis det der, det er glæde. Der står, drik jer ikke fulde i vin, det fører kun til udskørelse. Lad jer fylde af ånden, hvad sker der så? Så I taler til hinanden med salmer, hymner og åndelige sange. Og siger tak til Gud Fader i jeres hjerter. Det vil sige, når vi fyldes af ånden, så bliver vi beruset af glæde. Så kommer vi til at glæde os i Herren. Så er lovsang ikke bare noget, vi oplever i kirken søndag formiddag eller søndag aften. Så er lovsang en tilstand. Så afløser lovsang det, som Esajas 61 kalder svigtende mod eller modløs sind. Så er der en afløsning, fordi ånden får lov at komme ind og tænde en glæde indefra i dit hjerte. Og tilbedelsen og lovsangen flyder over, fra du står op om morgenen til du går i seng om aftenen. Og det er ikke noget, du kan skabe i dig selv. Kære mand, det er en tilstand, som kommer, hvor du erkender, jeg har det ikke i mig, det ligger ikke i mit temperament. Jeg har ikke det lyse sind, jeg ser ikke de lyse timer, som soludvaret tæller dem ikke. Jeg er muggen. Jeg er pessimistisk, jeg er melankolsk, jeg er utilfreds, men Guds ånd kommer at hjælpe mig og fylde mig, for jeg ønsker at være glad, ligesom Jesus var glad. Jamen, var Jesus glad? Prøv at læse, børnene flokkes om ham. Hvem gider at være barn og flokke som sur gammel mand? Det gør man ikke. Man har lyst til at være, hvor der er glæde. Jesus var glad, der står, han var salvet med glædens olie. Han var inspireret af glæde. Kære ven, det er kaldet til dig og mig. Så det fjerde, det er en god mand, han opmuntrer og formaner. Da han kom dertil og erfarede Guds nåde, så blev han glad og formanede alle til at holde sig til Herren med et beslutsomt hjerte. Der står han formanede alle til Herren med et beslutsomt. Det var en gentagelse. Det var den samme, jeg lige har fået på to gange. Men jeg har lyst til at sige her, at Barnabas' navn, det var Josef. Barnabas var et øgenavn eller kælenavn. Det betyder... Barnabas betyder indbegrebet af trøst, eller søn af trøst, søn af opmuntring, søn af formaning. Så han var så kronisk opmuntrende i hans væren og gøren, at de 12 apostle kaldte ham simpelthen, der kommer opmuntringen, der kommer indbegrebet af trøst, der kommer indbegrebet af formaning. Så har du altså været godt i gang i en kirke på flere tusind. Hvis det rygtes, at du er så meget opmuntret, så er det fordi, du gør det kronisk. Så er det, fordi det er blevet en del af dig. Og sådan var Barnabas. Han var en god mand. Hvorfor? Fordi han opmuntrede. Han var færdig med sig selv, og var nu blevet optaget af de andre. Han kom ikke ind i fællesskabet bare for at blive bekræftet selv, og få en position selv. Men han var færdig med sig selv, vidste, hvem han var i Jesus. Og nu var han optaget af at se hen til de andre, og se ud til de andre, og se, hvem har behov for en opmuntring i dag. Hvem har behov for at komme videre i dag. Han havde brudt isolationen. Han havde brudt den der tanke om, jeg skal ikke blande mig i de andres liv. Jo, han turde løbe en risiko. Han turde tale ind i de andres liv. Han turde endda udpege vækstbarriere. Han turde sige til folk, hør her, det der, kære ven, det holder dig tilbage. Han sagde til dem, hold jer til Herren med et beslutsomt hjerte. Jeg var til en reception for en af mine kollegaer her i fredags, som har været leder af en bibelskole i nogle år. Og en af eleverne, som har gået der, sagde til den her person, vil du være
du har virkelig været hård ved mig. Du har virkelig sagt nogle sandheder ind i mit liv, men jeg ved, hvorfor du har gjort det. Jeg ved, det har været netop med henblik på det her, at give mig et beslutsomt hjerte, og skabe nogle principper i mig, for at jeg ikke bare skulle leve på følelser, på stemninger, på oplevelser, hvad har jeg lyst til i dag, men få bygget nogle principper, nogle værdier ind i mit liv. Og kære ven, hvis der er noget, vi har brug for som fællesskab, hvis der er noget, vi har brug for som familier, hvis der er noget, vi har brug for i vores verden, i vores by, er det så ikke mænd, der rejser sig og tør at formane, tør at opmuntre, tør at trøste, tør at udtrykke sig, tør at komme ud med det, som er inde i. Og hvis det, der er inde i, det er Helligånden, og så kommer Jesu hjerte, og når Jesu hjerte kommer ind, ven, så kommer der opmuntring ud, så kommer der trøst ud. Jeg må gerne opmuntre dig i dag, må jeg ikke det, til at formane dine børn til at holde sig til Kristus med et beslutsomt hjerte. Jamen, jeg tør ikke lige blande mig i deres liv, fordi de er blevet gamle. Hold op. Løb der risiko. Jamen, du må godt blande dig i din hustrus liv. Nej, det ved jeg godt, det må jeg ikke. Jo, hvis du gør det rigtigt, må du godt opmuntre. Du må godt blande dig her i kirken, i din gruppe eller i fællesskabet. Hvis du gør det ud af et godt hjerte, hvis du gør det ud af et godt ønske. Er det sandt? Jeg tror, gode mænd løber den risiko. Og så det sidste, jeg har lyst til at sige, det er, en god mand lever, så andre lykkes. En god mand lever, så andre lykkes. Barnabas tog så afsted til Tarsus for at opsøge Saulus. Og da han havde fundet ham, tog han ham med til Antiochia, så var de sammen et helt år i menigheden og underviste en stor skare. Barnabas var navnet nu. Det var en navneløs kirke. Der var ingen ledere, der var ingen, der havde fået sit navn på. Alle dem, der havde været med til at vinde mennesker, de var ukendte. Ingens navn var på kirken i Antiochia. Nu kom Barnabas som den store personlighed. Han blev hurtigt en leder i kirken. Hvad gør Barnabas? Han soler sig i det lys, ikke? Og tænker, så nu kan jeg skrive det i memoarer. Det var mig, der kom til Antiochia. Det var mig, der så, hvad Gud havde gjort. Jeg blev leder af den store kirke. Nej, Barnabas, der står, han opsøgte Saulus. Og det her ord for opsøg, det betyder at søge op og ned, frem og tilbage og lede intenst, indtil man finder. Og hvorfor lige Saulus? Jo, fordi Saulus havde han mødt ude i en forhal i kirken i Jerusalem, hvor han forsøgte at slutte sig til kirken, men fordi hans baggrund var at være forfølger af kirken, han var terrorist og havde slået mange kristne ihjel, så var der ingen, der turde at have med ham at gøre. Men Barnabas tog sig af ham og førte ham til apostlene. Så her har vi Barnabas, som har fået en åndelig søn. Han har taget tid til at lytte til hans historie. Han har taget tid til at høre om Paulus' kald. Og Barnabas, han gav sig hen for, at han skulle blive en del af det, der skete i kirken. Han tog ham med til Antiochia, og så var de sammen der. Og ven, der er ikke en mand i det her rum, som ikke har kaldt til at få åndelige sønner og døtre. Der er ikke en mand i det her rum, som ikke har kaldt til at opsøge nogen, tage dem med på din rejse, så I kan være sammen. Det kan være en, der er yngre. Det kan være en, der er yngre i troen. Det kan være dit eget biologiske barn. Det kan være en. Ha' det med i din bøn. Sig det til Gud. Det har du lyst til. Det vil du gerne bære frugt omkring. Prøv at lægge mærke til, at i kirken står der videre i kapitel 13, vers 1, at Barnabas og Saulus, de bliver kaldet som to ledere i kirken i Antiochia. Barnabas nævnes først, men allerede når de var afsted, så bliver Paulus, han bliver lederen. Så står der bare Paulus og hans ledsager. Paulus og Barnabas. Barnabas, han bliver glemt efter den her periode. Hans lærling tog over. Han blev kendt. Vi ved ikke rigtigt, hvad der skete med Barnabas. Fordi han havde det her hjerte. Det er ikke mig, det er hvad Jesus vil. Det er ikke mig, det er hvad han gør. Det er ikke mig, der betyder noget. Og der står sådan her. Barnabas er et godt menneske, fyldt af Helligånden og tro, og ved hans indsats kom mange mennesker til tro på Jesus. Jeg ved ikke, hvad det betyder noget for dig i dit liv, men jeg har lyst til at sige til alle mænd i kirken, at Gud, han ønsker, at du skal bære frugt. Og frugt kommer ved, at dit hjerte er godt, for ud af hjertets gode forråd kan du trække gode ting frem. Barnabas var en god mand, og ved hans indsats kom mange til tro på Jesus. Jeg ved ikke, hvor mange gode mænd, som er i Aalborg, som er i Aalborg City Kirke. Jeg føler mig ikke som en af dem. Men jeg har en længsel efter at være det. For min skyld måtte der godt stå på mit gravsten. Det ville være en drøm. Han var en god mand. Fuld af Helligånd og tro. Oj, hvis det kunne sige som mig, den dag jeg dør, så skal Gud virkelig arbejde i mig og i mit hjerte. Men jeg har den længsel.
Om der er mange eller få, lad mig være en af dem, som ikke regner min egen natur for god, for der er kun én, der er god, og det er Gud. Og i erkendelsen af, at jeg ikke selv er god, og ikke er født god, men jeg må fylde sig hans ånd, jeg må fylde sig tro. I det øjeblik, jeg ser det, så kan jeg søge ham og vide, at det er Guds mål at gøre mig til en god mand. Det er det, han ønsker. At jeg skal blive den første fødte. Eller den bror til den første fødte. Der står, at vi er forudbestemt til at formes efter hans billede. Det vil sige, formelsen af din karakter er Guds største mål. Jeg har lyst til at sige til dig, der er mand i dag, kom til Jesus og lad dig fylde igen af Helligånden og tro. Måske for første gang, så aldrig du har oplevet det, så bliver du fyldt af Helligånden ved, at du tager imod Jesus Kristus. Oplever den nye fødsel. Bliv fyldt med Helligånden. Få Guds liv ind i dig, det evige liv. Men har du oplevet det før, så kom og blive fyldt, hvis du erkender, at du har svært ved at se dig selv som sendt, eller leve med det ansvar, som far i din familie, som ægtemand. Du føler, du kommer til kort. Eller du erklærer, også bare ind i dit liv, jeg er svært ved at fokusere på Guds godhed, Guds nåde. Jeg ser alle hullerne i osten, jeg ser alle svaghederne og fejlene. Og jeg vil bare så gerne være bedre til at se Guds nåde i mit liv omkring mig. Eller hvis du erkender i dag, du savner glæde. Du er faktisk ved at gå hen og blive en sur gammel mand. Du er faktisk gået hen og blevet en tvær en, som ikke spreder glæde. Du har brug for en påfyldning af åndens glæde. Så kom og søg en ny fylde af Guds ånd i dag. Hvis du har holdt op med at opmuntre og formane, eller aldrig er kommet i gang med det, så skal du vide, om det ligger til din nådegave eller ej, så tror jeg på, når Helligånden kommer i dig, som er parakletos, opmunteren, trøsteren, så sker der noget ud af din mund. Du begynder at opmuntre og trøste. Hvis du ikke har nogen efterfølge, ikke har en åndelig søn eller datter, så vil Gud give dig det. Opsøg det. Tag dem med dig på rejsen. Gud vil det. Skal vi søge Jesus sammen? Kære Jesus, du er den bedste mand, der har levet på den her jord. Du var perfekt. Du er sagt modig og ydmyg af hjertet. Du var god hele vejen igennem. Og det var fordi du frelste Barnabas, at han blev en god mand. Det var fordi du fyldte ham med Helligånden og med tro, at han blev en god mand. Og her vi er mænd her i det her rum i dag, som bare længes efter at være gode mænd. Mænd for vores ægtefælle, fædre i vores hjem, ven for vores venner, kollega på vores arbejdsplads, nabo på vores vej eller vores opgang, studiekammerat for dem, vi læser med. Gør os til gode mænd, gør os til gode drenge. Fyld os igen med Helligånd og tro. Jesus, vi vil have den kristuslige karakter. Det er ikke afgørende for os med kompetencen, det er ikke afgørende for os med karismaen, det er ikke afgørende for os med alle de andre ting her. Du må gøre noget i os. Du må bryde vores hjerte ned. Du må sønderbryde og sønderknuse os. Herre, undskyld de gange, vi har repræsenteret dig forkert. Hvor vores temperament er kommet ud. Vores rådenskab, vores egoisme. Vores selvoptagethed. Vores hurtige respons har været ødelæggende og sårende for vores allernærmeste. Måske givet sår. Måske givet rifter. Herre, tilgiv os. Tilgiv os som mænd. Tilgiv os som mænd, Herre. Vi beder dig, kom Jesus med dit kald. Mens vi er i bøn til Jesus, så har jeg lyst til at spørge, om der er nogen her i dag, som for første gang vil sige, Jesus skal bare ind i mit liv, for jeg må fyldes af Helligånd og tro. For jeg er ikke en god mand, jeg er en synder, og jeg bliver nødt til at opleve hans frelse, jeg bliver nødt til at opleve hans redning, jeg bliver nødt til at opleve hans forvandling. Hvis du har det sådan i dag, så løft din hånd op og tag den ned igen. Hvis aldrig du har sagt ja til Jesus, hvis aldrig du har sagt ja, kom ind i mit hjerte, frels mig, så løft din hånd op og tag den ned igen, for det er den vigtigste og største og mest afgørende beslutning, du kan træffe i dit liv. Har du det på den måde, så løft din hånd op nu, og så bare tag den ned igen, og jeg vil bede for dig og med dig. Kære Jesus, kom. Tak, Jesus. Tak, Jesus. Er du her i dag, og ved bare, at du er mand, men der er også bare en eller to eller tre af de her fem ting, som kendetegnede Barnabas, som du ved, her har jeg brug for tro og Helligånd. Her har jeg brug for en ny fylde af Guds ånd. Så løft din hånd op der, hvor du sidder. Bare kend det. Bare sig, Jesus kom, Jesus kom, Jesus kom, Jesus kom, Jesus kom. Jeg kan se, der er mange hellige mænd her, der ikke har brug for det. Det er fantastisk. Jeg skal hilse på dig bagefter. Skal vi ikke bede den her bøn, kære Jesus? Kom ind i mit hjerte. Rør mit indre. Fyld mig med Helligånd og tro. Jeg kan ikke selv. Jeg må have dig.
Jeg kan ikke selv. Fyld mig op med din kærlighed, med din glæde, med en ånd af opmuntring. Giv mig noget. Vis mig din godhed, så jeg kan blive en god mand, en god kvinde.